Denne opgave handler om vintermatematik, og jeg er blevet inspireret af traktorspor ude i sneen. Og det har ledt mig hen på mønstre og tesselleringer. Jeg vil nu forsøge at lave en tessellering i GeoGebra. Jeg laver nogle punkter. Og det er som punkter, jeg kan rykke rundt med. Og så forbinder jeg dem med en linje, stykke mellem to punkter. Jo. Prøver vi igen. Sådan der. Og tilbage. Nu er det sådan, at tessellering, der kan man rykke rundt. Men hvis jeg rykker herover med denne her pil hertil, så skal jeg rykke denne herover lige så meget. Rykker jeg denne her, så skal jeg rykke denne her lige så meget. Og på samme måde. Så jeg får sådan en lidt skæv figur. Nu er det sådan, at hele figuren, den laver jeg om til et polygon. Og det skal selvfølgelig ikke være en regulær polygon, men bare en polygon. Og det vil sige, at jeg rykker, eller trykker på alle punkterne her. Det tror jeg simpelthen også, man bare kunne nøjes med at gøre. Det har jeg altså ikke prøvet. Således. Nu har jeg en polygon af en eller anden form. Den skal jeg så have gentaget. Og det vil sige, at jeg skal forskyde den i en eller anden retning. Så finder jeg en vektor. Skal jeg se, om jeg kan finde. Vektor fra et punkt. Skal vi have vektor mellem to punkter. Så forskyder jeg den i vandret retning. Og så skal jeg lave en parallelforskydning. Objekt med en vektor. Og der skal jeg klikke på objektet, der skal parallelforskydes. Altså polygonen. Og det kan jeg så blive ved med. Et stykke den vej. Nu vil jeg gerne have den forskudt nedad. Så er jeg nødt til at lave en ny vektor mellem to punkter. Og det kunne jo være herude. Og så forskyder jeg den igen. Polygonen. Vektoren. Polygonen. Og vektoren. Polygonen. Og min vektor. Og således får jeg figurer, der kan ligge oven i hinanden og danner ingen mellemrum. Hvis så jeg synes, at det skal være lidt mere spraglet, så kan jeg jo tage min polygon. Så kan jeg højreklikke og gå i egenskaber. Og så kan jeg give den en eller anden farve. Ja. Jeg giver den en farve. Sådan. Og den næste, den vil give en anden farve. Kom så. Egenskaber. Den vil have blå. Og den der, den vil have rød. Så vil jeg have den der blå. Den skal være blå. Og den derovre, den skal også være blå. Så kan vi lige så godt lave dem med det samme. Og så er der den sidste. Den skal være rød. Det var en slags tessellering.
Og den minder en lille smule om sporene her fra traktoren. Ikke helt, fordi de er jo ikke drejet, ligesom de her er. De er både forskudt og drejet. Men det var, hvad jeg blev inspireret af.